Du er ikke ret. Ja, du er på. Er det live nu? Ja. Okay. Vi siger tak til Rødhæld, som fortæller os om hendes barndomshistorie med, hvordan hun reddede mormoren. Og så Jeg har læst på internettet, at man kan få blå mærker af stress. og det er det. Det var også god. Og derfor har jeg taget min lille Karlehis-hund med. Har du også fundet den influencer med? Han er så sød. Vil du ikke bære ham? Nej, okay. Så tager jeg herover. Her var han sød. Og så kan vi nogle hundekunster. Oh yeah. Yeah. Vi kan nogle hundekunster. Ej, nu er for satan. Fornemmer kærlighed. Det er jo også allesammen lille kærlighed, hund. Ja. Hvad er det?